I Danmark har vi 8.593 km kystlinje. Alle os, der nyder livet ved havet, kan gøre noget både aktivt og kreativt for at hjælpe dem, der nyder livet på havet, med at huske vesten. Vil du også være med? Så byg din egen vest af drivtømmer, sten, siv eller hvad du nu ellers finder på stranden. Tag et billede og del det med hashtag Vores Vest. Så gør du noget godt for sikkerheden til søs, og du kan komme på plakaten med alle de andre omsorgsfulde og kreative strandelskere. Vi er Søsportens Sikkerhedsråd, og vi siger tak for hjælpen og velkommen i klubben.